Han er min sure kone. Der er ikke så meget der, altså. Der er altid noget galt. Er det galt, Titan? Jo. Ja. Jeg er til trappen her. Det er godt. Det er dejligt for en illusion også. Nej, det er det kraftigt med. Hold da kæft. Hvad fanden er det, du får lavet her? Ja, det ligner jo kraftigt, som om jeg trådte ind i badeværelse. Ja. Du ved, de afskærmene er, når man går i bad i sin brusekabine der? Jeg har aldrig set det på et brusebad før. Har du aldrig set det? Nej. Aldrig nogensinde. Jeg ved godt, du bor i Brøndby Strand. Jeg bor i Brøndby Øster. Du kan bare åbne vinduet, hvis du gerne vil kigge ud. Ja, det er dejligt at røre ved. Det er meget, det er ligesom sådan en rigtig dejlig numse. Prøv at komme og mærke sig, Chad. Jeg er voldsomt hederlig lige i øjeblikket her. Altså, jeg synes, det er fint nok, jo. Men så Chad, han synes, det ligner et badeværelse. Jeg har aldrig set et badeværelse med så store vinduer. Altså, jeg ved ikke, hvor fanden han har set det badeværelse hen. Skal det være den øverste del, der skal tage sig af, eller den nederste del? Nej, altså, den nederste del. Det er også, at man ikke får sol i hovedet, der. Det er ligesom en kasket. Forestil dig, du har kasket på. Jeg vil gerne have sol. Ja, ligeglad, så må du da gå ned i solcenter, hvis du gerne vil have sol. Det er bare det nederste, der skal fjernes, og det er sådan, det bliver. Mening, det, ja, det skal ikke give mening. Nå, jamen, vi går i gang. Det er værktøj, så. Ja, nede i bilen. Det ligger nede i bilen. Hvor fanden er det værktøj der?